Jeg har selv børn her i Skamby Naturbørnehave, og det er et trygt sted at aflevere sine børn. Det er også et sted, hvor naturen blomstrer. Der er faktisk en rød tråd fra vores dagpleje og til børnehaven, som alle sammen har det grønne flag. De har små områder, hvor de kan lære om naturen. Der er naturvejledere tilknyttet, som sørger for, at der er forskellige projekter i det arbejde, der laves med børnene. Der bliver fokus på det, børnene har brug for, men man inddrager naturen. Børnene er ude hele dagen, og de får aktiviteter, de får læring, de er i bevægelse, og det giver dem bare en robusthed, som kan bruges senere i livet. Og Skamby Børnehave understøtter det i alle de aktiviteter, de laver. Vi står her i Skamby Boldklub, hvor vi er en forening, der gør meget for aktiviteten her i byen. Vi har samarbejdet med borgerforeningen Multihuset, hvor vi laver vores årlige troldefest, kalder vi den, sportsuge. Er der også nogen, der kalder den, hvor vi har et kæmpe arrangement med bobåben. Vi prøver på at tiltrække mange unge her også, i og med at vi også har samarbejdet med andre boldklubber. Så har vi multibanen, som kan benytte sig af de unge mennesker her i byen efter træningstider og om aftenen og i weekenden også. Jeg synes, det er spændende, at vi kan tage sådan en god uddannelse så tæt på, hvor vi bor. Ja, og så er det jo en spændende arbejdsplads med mange muligheder og udfordringer. Og så er det en lille virksomhed, så vi er ikke så mange, så alle kan snakke med alle, og der er ikke nogen, man ikke snakker med. Vi står nu ved Skamby Multihus, som er et samlingssted for byens borgere og byens foreninger. Det virker lidt som et forsamlingshus, man kan lege, og så kan byens foreninger de kan holde deres møder her. Vi har rigtig gode ungdomsfaciliteter. Vi har en legeplads til de mindre børn. Vi har petanquebane til de lidt større. Så har vi så nylig fået oprettet den her fitnessbane udendørsredskab. Området her det er jo tiltænkt, så byens borgere kan komme og benytte det. Man kan sidde og få en øl, man kan sidde og hygge sig, man få en snak og knytte venskaber. Skamby er jo kendt for at have mange foreninger, og en af de her foreninger det er Nordfyns Vikingemarked, som hvert år første weekend i september gennemfører et stort vikingemarked i Glavndruplunden og tiltrækker rigtig mange mennesker. Jamen, vi kommer her på Glavndrup. Vi rejser langvejs fra. Vi kommer fra Vestsjælland op i Odsherred og besøger selvfølgelig Glavndrup, fordi Glavndrup er bare en perle i sig selv. Det byder på mange ting, blandt andet en kæmpestor skibssætning, runesten. Vi ved, at vores forfædre har været her. Det er et lille hyggeligt marked. Det er intenst. Os som aktører, vi er ildsjæle, vi brænder for publikum, og publikum er helt specielt her. De vil vide alt om, hvad vikingerne stod for, hvem var vi, hvad gjorde vi, og det prøver vi at give publikum, så de har en fed oplevelse, og det er noget, Glavndrup kan. Vi flyttede til Skamby fra Nørrebro i København, fordi vi fandt vores drømmehus. Vi kan godt lide at renovere, så vi har købt en gård, og den kostede lige præcis det samme som en etværelses på Nørrebro. Men herude, der har vi plads, og vi har luft, og vi har lys. Vi bor i et naturskønt område, hvor vi godt kan lide at gå ture. Og så har vi også en helt fantastisk have, som vores børn godt kan lide at lege i, og vi godt kan lide at være i. Og det har ikke været svært at være tilflytter fra København til Skamby. Vi er blevet lukket ind i lokalsamfundet med det samme, og har fået en masse gode venner og naboer, som vi er rigtig glade for.